Det er vist ikke tungt nok. Ja, ja, ja. God tur hjem! Ja, hvis du lige kigger på, så den henter han sgu selv, den der. Hvad skete der? Det er det, du løb til det her. Det er så spøjt, at du er vores dag. Hold en gang!
Det er det.
Hvor røg du hen, Bassa? Jeg røg der, og jeg er hen til den. 2. 5, 2. Optimist.